Hej Alexander. Det er så her, jeg prøver at vise dig, hvordan du skal gøre det på Mac'en. Og først så skal du gå til Safari. Og dernæst så går du så hen til google.com. Og så skriver du FTP mellemrum Mac. Så skal du trykke på det link fra Apple. Det er nummer 2 link hos mig. Så skal du gå ned i bunden af skærmen og finde det lille link, hvor der står download lige her. Og tryk. Så skulle den meget gerne begynde at downloade og installere. Så når det er gjort, så kommer der den her installationsboks op, så trykker du Continue. Og Continue. Og så skal du vælge den harddisk, hvor du gerne vil installere den. Og så trykker du Install. Og så hvis du har et password, skal du lige tage sit password ind her, hvis den beder om det, på din Mac. Så skulle den meget gerne begynde at installere. Når det så er gjort og er færdigt, så kan du begynde at lukke vinduerne ned. Og så går du op på harddisken op i højre hjørne, eller hvor du har den, og går ind, og så finder du den, der hedder Classic FTP. Det er en lille jordklode med en pil på. Og dobbeltklikker, eller klikker. Så åbner den programmet. Så har vi programmet åbent. Så skal du gå op i toppen, hvor du ser jordkloden, og trykke Connect, New Site. Så kan du give den en label, det er lige hvad du vil have, bare noget du kan huske, vi kan kalde den flash i det her tilfælde. Og så skal du taste FTP adressen ind, og den er flash-design.dk. Og så er det så username nedenunder, og dem sender jeg til dig i e-mailen, samt dit password. Så har vi fået det tastet ind. Så går du ned og trykker OK. Så får du sådan en valgmulighed op, om du vil connecte, og der kan du så se Flash fremgår, og så trykker du på Flash. Jeg har lagt en lille fil op på serveren, en lille tekstfil, hvor der står, at hvis du kan se denne, er du det rigtige sted. Den skulle meget gerne komme op, når du er forbundet. Over på højre side kan du se indholdet af serveren, og på venstre side er det din computer i de store hvide bokse. Det tager lige et stykke tid. Så er den forbundet, så kan du se, der ligger tekstfilen, er kommet op her i højre side. Det er serverpladsen herovre. På venstre side kan du se din computer. Du kan se stilen på din computer op ovenfor. Og jeg markerer den fil med blåt nu, som ligger på serveren. Det er serverpladsen til højre. Så prøver vi at overføre en fil fra computeren af til serveren. Markerer jeg filen på venstre side, og så trykker jeg på den pil, der peger til højre. Så begynder den at uploade filen til serveren. Det kan være en hvilken som helst fil. Billede, video,
hvad som helst. Du kan så se, den går i gang nu med at uploade. Og så er den lige ved at være der. Sådan der. Nu skulle du meget gerne kunne se filen over i højre side, hvor serverpladsen er. Der ligger filen nu. Hvis du vil finde filerne på din computer, så trykker du på opfilen over på venstre side, og så får du så dit harddisk frem. Og her der kan du så vælge hvilken mappe eller folder, hvor du har dine filer liggende. Du kan også overføre en hel mappe ad gangen. Jeg håber det er okay. Hej hej.